Hej, mit navn er Annbeth Kirkebæk, og jeg er certificeret Pilates-instruktør. Jeg vil gerne byde dig velkommen til program nummer 4 i vores programrække med 5 programmer i styrke, puls og Pilates. Det er nogle online træningsprogrammer, jeg har lavet i samarbejde med Osteoporoseforeningen. Til styrke, puls og Pilates skal vi arbejde med træning af hele kroppen. Vi skal arbejde med styrketræning, vi skal arbejde med balance, med koordination af kroppen, og så skal vi også have lidt puls og lidt pulsøvelser indover. I dag skal du bruge en måtte og et håndklæde. Lad os komme i gang. Lad os starte ud med en opvarmning, hvor vi kommer ind og får varmet kroppen godt igennem, få fat i en god ledopvarmning, og også få noget puls på med nogle enkelte hop undervejs, også så vi får banket blodcirkulationen i gang. Når du er klar til det, kommer ind og går stille og roligt. Det er i dit tempo. Går det for hurtigt, så går du bare langsommere. Går det for langsomt, så går du bare meget hurtigere end mig. Bare gående her. Spænder lidt op i maven. Stabiliserer rundt om taljen. Skuldrene ruller vi 4 gange den ene vej. Og 4 gange den anden vej. Fortsætter her. Og når du har rullet skuldrene, lader du skuldrene gå i stå, men er opmærksom på lige at trække dem lidt tilbage. Lægger øret ned mod skulderen, strækker nakken, holder balancen. Op igen, modsatte side, strækker nakken. Og op igen, kigger over skulderen, så vi får en rotation på nakken. Frem igen. Og kigger over modsatte. Og frem igen. Lidt højere knæløft. Trækker knæene lidt højere op. Armene arbejder lidt mere med. Og er der mod på det allerede, så kan du strække armene lidt mere op over hovedet. Okay, så skal blodet lige arbejde lidt mere, når du holder armene heroppe. Når vi skal holde lemmerne heroppe over hjertehøjde, så arbejder blodet lige lidt mere. Hjertet arbejder lidt mere. Og kommer ned igen. Vi skal til ud i bredstående. Kom godt op på tæerne. Godt ned i knæene. Klar her. Og ud til siden. Ned i knæene. Op på tæerne. Holder hænderne i siden eller på ryggen, der hvor du har dem bedst. Pointer tæerne godt ned i gulvet, fjeder lidt i knæene. Arbejder her. Om lidt skal vi have armene med, vandret ind foran. Og hvis du kan, så starter du bare ud med at flexe i håndledet. Starter her og fører armen ind foran. Rækker godt langt ind foran. Flexer i håndledet, peger håndfladen godt frem efter. Er det for hårdt, så strækker du selvfølgelig bare armen. Strækker og peger med fingrene i stedet for at flexe med håndledet. Stadigvæk lidt ned i knæene, lidt op på tæerne. Fortsætter her. 4 mere. Og de sidste 2. Kommer ud til siderne, fortsætter her. Vi skal række lidt til siderne nu. Ligesom vi har gjort det tidligere, men nu er vi i en god bevægelse, hvor vi kommer godt ud til siderne. Så vi rækker ud og ud. Rækker ud. Rækker ud. Strækker langt. Rækker ud. Rækker ud. 8, 7, 6, 5. Lige de sidste 4. Og ned og gå igen. Gående her. Så kommer der lidt mere puls på. Når du er klar til det, ind og arbejde lidt hurtigt med fødderne. Så ind og have fat i de her lidt hurtigere step. Det er bare nogle helt små trin. Bare nogle helt små hurtige trin, hvor du stepper lidt hurtigere afsted. Får lidt mere fart på, får pulsen lidt mere op. Og er du frisk på det igen, løfter armene op over hjertehøjde, så sker der lige lidt mere med kroppen. Lige lidt endnu. Vi har de sidste 10 sekunder her. Fortsætter her, fortsætter her, fortsætter her. 4 sekunder. 3, 2,
Og ned og går. Lidt mere puls på med de høje benløft, så kommer op og op. Løfter benene. Brug armene til at holde balancen, så du bevæger armene diagonalt modsat, eller modsat af det knæ, du løfter. Rækker du godt langt frem her, så du arbejder med balancestøtten fra armene her. Vi skal trække lidt mere ind foran, så trækker lidt mere skråt ind, lidt mere skråt ind. Ja, fortsætter her. Og hvis du kan, så sætter du albuen til knæet. Trækker knæet godt op. Kommer ind og støtter på albuen. Lige arbejder albue og knæ. Diagonalt modsatte. Er det her rigeligt? Så fortsætter du bare her. Ellers så kan vi komme ind og sætte et lille hop på. Så sætter et lille hop på. Så er der lige lidt mere hop. Lidt mere puls. Lidt mere arbejde. Lidt endnu. Fortsætter her lige de sidste 8. Og vi har 4, 3, 2. Og ned og gå. Gående her. Vi fortsætter med at gå lidt stille og roligt, så pulsen også falder lige så langsomt. Falder pulsen for hurtigt, så vi godt går ind og bliver svimle. Det gider vi ikke have. Så vi går bare stille og roligt her. Og ro på. Kommer ud her. Sætter hænderne på lårene, knæene. Og roterer. Kommer ned her. Laver sådan en lille skulderpres til siderne. Tænk på sådan en lige ryg. Pas på, at du ikke bukker forover, men lige ryg. Bare lige de sidste her. Og til midten. Så skal vi have fat i rygsøjlen. Kommer ned. Holder på knæene. Eller hviler med armene. Og skyder ryg. Og kommer ned og svejer. Skyder ryg. Kommer ned og svejer. Men ikke oversvejer. Skyder ryg. Og ned. Fortsætter her med at skyde ryg. Og kommer ned. Skyder ryg. Men altså ikke ned og oversveje. Skyder ryg. Og ned. Skyder ryg. Og ned lige den sidste. Skyder ryg. Og skubber fra på benene, kommer op. Fat i et godt stræk, skyder brystkassen fremad. Holder strækket lidt. Og når du slipper, så hold skuldrene godt tilbage. Så er vi klar til at gå i gang med øvelserne. Den første øvelse, vi skal i gang med, det er elevation, depression og retraction, protraction. Stående her. Spænd lidt op i maven, og lad armene komme ned langs siden. Så på din indånding løfter du skuldrene op, og puster ud og sænker ned. Indånding løfter op, og puster ud og sænker ned. Lige 4 mere. Løfter op og sænker ned. Og tænker på at holde skuldrene godt væk fra ørerne, når du sænker ned. Så virkelig kom godt ned på din udånding. 2 mere her. Op på indånding. Ned på udånding. Og lige den sidste. Sådan, så har vi god placering af skuldrene. Retraction, protraction. Stående. Spænder op i maven igen og rækker armene frem. Samler skulderbladene på ryggen. Og skiller skulderbladene ad.
Samler skulderbladene på ryg og skiller skulderbladene ad. Vær opmærksom på at have samme bøjning i albueleddet hele tiden. Så det er muskulaturen mellem skulderbladene, du får rigtig godt fat i her. Du får varmet dem godt op. Så muskulaturen mellem skulderbladene er klar til at støtte dig, når du skal i gang med de virkelig udfordrende øvelser lige om lidt. 2 mere her. Og lige den aller sidste. Og slipper armene. Og den gode holdning her. Så skal vi videre. Vi skal have fat i squats. Vi laver Pilates-versionen Squat Chest Opener, hvor vi så lige kommer sådan et lille hop på, når vi retter ud. Vi kommer ind og arbejder med de store muskelgrupper i lårene, med ballemusklen, sædemusklen, og så har vi jo Pilates vejrtrækningen med. Stående med lidt afstand mellem fødderne, cirka hoftebreddes afstand. Vi har den gode placering af skulderbladene. Vi tænker på vores retract, protract og en god placering af skulderbladene. Tag en indånding her. Puster ud, spænder lidt op i maven, stabiliserer her. I din indånding kommer du ned, rækker armene frem, puster ud og kommer op. Vi starter ud med lige at komme ned på indånding, og på udånding skubber fra og kommer op. Indånding ned og pust. Og hvis du så er klar på det, så giver du et lille hop. Indånding, indånding, indånding. Fortsætter her. Vær opmærksom på, når du lander, lige at fjedre lidt i knæene. 4 mere. 3 mere. 2 mere. Og lige den sidste her. Og slipper. Så skal vi have fat i lunges. Lunges er den her gode øvelse for hele underkroppen, hvor vi kommer ind og arbejder med de store muskelgrupper. Vi kommer også ind og arbejder med balance og med koordinationsevnen. Vær opmærksom på at holde en god ret ryg. Spænd lidt op i maven, spænd måske lidt op i bækkenbunden også, når du laver dine lunges. Stående. Rette ryggen, spænder op. Og så laver vi en lille step back lunge. Så træder tilbage og kommer frem. Træder tilbage og kommer frem. Tag 2 mere. Og så sætter vi en lille udfordring på. Så nu skal vi tilbage, og vi skal løfte knæet. Træder tilbage og løfter knæet. Træder tilbage og løfter knæet. Og lige den sidste, træder tilbage og løfter knæet. Og modsatte side. Okay, udfordring på balancen her. Spænder op bækkenbund og mave. Og træder langsomt tilbage her. Kommer lige ind i øvelsen. Og op igen. Kommer tilbage ind i øvelsen. Op igen. 2 mere. Tilbage. Brug gerne armene til sådan lige at støtte. Finde balancen. Så er det 4 med knæløft. Tilbage. Ind og løfter knæet. Tilbage. Ind og løfter knæet. Okay, 2 mere. Og så har du lige den sidste. Tilbage. Og løfter knæet. Sådan. Lunges. Den er overstået. Nu skal vi til at have fat i lidt hop, lidt balance og lidt koordination. Vi skal ind og arbejde med firkantshop, der udvikler sig til et 8-tal. Vi skal nemlig frem, ud til siden, bagud og tilbage igen. Frem, ud til den anden side, tilbage og ind igen. Men vi hopper. Så hop, hop, hop og hop. Frem
ud, tilbage og ind igen. Okay, frem, hop, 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 frem, ud, tilbage, en gang til, frem, ud, tilbage og ind, frem, ud, tilbage og ind. Nogle gode hop, nogle gode firkanter, stadigvæk lidt balance og lidt koordination. Så skal jeg bruge et håndklæde. Tak. Nu skal vi nemlig ind og hænke. Der kommer en lille udfordring, så tag fat i dit håndklæde. Når vi hænker om lidt, så vær opmærksom på, at du hænker på foden. Du ikke kommer til at hænke på ydersiden eller indersiden eller helt ude på tåspidserne. Brug så meget af foden, at du har en god støtte. Spænd op i maven, skuldrene lidt tilbage, løfter lidt og hænker. Hænker lidt her. Lander godt på foden. Hænker lidt. Klar til at skifte ben. Og modsatte ben. Skifter her. Hænker her. Er det her rigeligt, så det er bare her, du fortsætter. Ellers kan du bruge dit håndklæde. Skifter ben. Og kaster håndklædet. Kaster håndklædet. Kaster håndklædet. Og skifter ben. Og modsatte. Kaster håndklædet. Kaster håndklædet. Kaster håndklædet. Og så skal vi vist videre. Så skal vi have fat i double leg pull, som den jo hedder på Pilates, også bedre kendt som planken. Og vi har tidligere arbejdet med planken som den her statiske øvelse, som vi bare har holdt, og hvor vi ikke har arbejdet med de store bevægelser. Vi putter lidt bevægelser ovenpå i dag. Vi arbejder nemlig med nogle benbevægelser. Så når du er klar til det, må du gerne finde din måtte frem. Lægger måtten klar og kommer ned og ligger på maven, så starter vi ud der. Læg ned på maven. Når vi laver double leg pull, så laver vi den jo på strakte arme på håndfladerne. Vil du gerne arbejde lidt mere skånsomt, må du gerne ligge på underarmene. Det er i hvert fald mere skånsomt for håndledene. Ellers så må du rigtig gerne komme op på alle fire. Placer håndfladerne godt i gulvet. Underbøjer tæerne. Stående her tager du bare en indånding. Puster ud, spænder lidt op i bækkenbund og mave. Bliver på din indånding, og så på din udånding kommer du op i double leg pull. Finder en god balance, og så skal vi arbejde med benbevægelser. Løfter det ene ben, bøjer 90 grader cirka i knæledet og presser foden opad. Det er fodsålen, vi lige presser opad, så vi løfter benet. Presser opad her. Sørg for at stå godt og stabilt på det andet ben. Vi har lige 2 pres mere her med det første ben. Og sænker ned igen. Løfter modsatte ben. Bøjer i knæledet. Og presser fodsålen opad. Presser opad. Presser opad. Vi har lige lidt endnu. 2 mere. Og den sidste her kommer ned. Var det her rigeligt, så går du bare ned på knæene. Jeg bliver stående lige 30 sekunder endnu. Har du lyst? Har du overskud? Så bliv stående sammen med mig i 30 sekunder. Spænd godt op i bækkenbunden, spænd godt op i maven. Find stabiliteten i din kerne, i din core. Hold den her lige lidt endnu. Bare lige de sidste sekunder. Skub godt fra på håndfladerne. Pas på, at du ikke synker sammen med skuldrene. Og 4, 3, 2. Og ned på knæene. Kom tilbage over lårene. Strækker armene. Og kommer op og sidder. Når vi kommer benbevægelserne på vores double leg pull, vores planke her,
så kommer vi ind og laver nogle bevægelser, hvor vi skal stabilisere kroppen endnu mere. Vi bygger altså noget udfordring ovenpå. Nu skal vi videre. Næste øvelse er det, der hedder swimming firebensstand. Der arbejder vi på alle fire og skal ind og arbejde diagonalt. Vi kommer ind og arbejder med nogle benbevægelser, der udfordrer vores kerne, vores core, vores mave-rygmuskulatur. Og vi kommer ind og arbejder diagonalt, så vi arbejder godt tværs hen over bagsiden. Når du er klar til det, så kom ind og stå på alle fire. Jeg starter ud bare med at vise dig benbevægelsen, som du gerne må følge med på. Stående på alle fire her. Tag en indånding. Puster ud, spænder op i bækkenbund og mave. Indånding, løfter dit ene ben, trækker det ind under maven. Puster ud og strækker bagud. Indånding ind under og puster og stræk. Indånding ind under, puster og strækker. Lige en til. Ind under, puster og strækker ned og støtter. Så er det modsatte ben. Indånding, før benet ind under maven. Puster ud og stræk. Indånding ind og pust. Indånding ind og pust. Indånding ind og strækker langt. Kommer ned her. Og så sætter vi armene på. Indånding stående. Spænder op i bækkenbund og mave. På den indånding fører ind under og pust. Indånding ind og pust. Indånding ind og pust. Indånding ind og pust. Indånding ind og pust. Lige 5 mere her. Og pust. 4 igen. Og pust. 3 igen. Og pust. Sidste 2. Og pust. Og den aller sidste. Kommer ud og strækker langt. Og ned og slipper. Bliver her på indånding. Spænder op på udånding. Så er det modsatte. Indånding løfter. Og udånding stræk. Indånding ind. Og pust. Indånding. Strækker rigtig langt. Indånding. 5 mere. 4 igen. 3 igen. 2 mere. Og den sidste. Kommer ned på indånding. Og stræk gerne armene igen. Stræk armene langt. Strækker skulderbladene. Slapper af i hovedet, i nakken. Sætter hænderne på knæene. Og runder dig op og sidder. Det var swimming firebensstand. Som du kan se, så er jeg kommet ned og ligget, for nu skal vi lige have fat i vores headnuts og vores neutral til imprint. Vores headnuts er jo vores lille hage-hoved-næk. Liggende her, tag en indånding. Slap af i skuldrene på din udånding. Så på din indånding fører du hagen lidt ind mod brystet. Puster ud og fører den tilbage igen. Indånding fører hagen lidt ind mod brystet. Puster ud og fører tilbage igen. Bare lige 2 mere. Indånding ind. Udåndingen tilbage og lige den sidste. Indåndingen ind. Og udåndingen tilbage. Det var headnuts, som vi bruger, når vi skal løfte overkroppen lige om lidt. Neutral til imprint, det er dit bækkenkip, det er dit lændesvej, vi har fat i der. Bliver på indånding. Spænder lidt op i bækkenbund og mave på udånding. Læg lige neutralt lændesvej på indånding. Og så på din udånding trækker du hoftebenet tættere op mod ribbenene og lægger lænden i gulvet. Bliver der på indånding og fører tilbage på udånding. Bliver på indånding og går i imprint på udånding. Bliver og tilbage. Lige 2 mere. Lægger lænden i gulvet. Og fører tilbage.
Og lige den sidste, hvor vi sætter et benløft på, bliver hernede. Og så løfter vi først det ene, og så det andet ben. Holder lænden i gulvet, bliver her lidt. Og på din næste udånding, sænker du benene et af gangen. Og fører lænden tilbage til neutralt. Så er vi klar til at lave de næste øvelser. De næste 2 øvelser, vi skal have fat i, det er hundreds og bicycle. Og når vi har trænet 100 og bicycle, så har vi jo haft vores headnuts og vores neutral til imprint, vores lille lændesvej med. Nu kobler vi begge to på, både headnuts og imprint. Og vi skal bruge et håndklæde. Og det kommer der. Tag fat i håndklædet. Læg det ned på din måtte, så du kommer til at ligge blødt med hovedet til en start. Kom ned og læg på ryggen. Lidt afstand mellem knæene. Lidt afstand mellem fødderne. Og din lænd i det her neutrale lændesvej, hvor du slapper af i lænden. Armene langs kroppen. Allerførst, så er det 100. Tag et indånding her. Puster ud, spænder op i bækkenbund og mave. Bliver her på din indånding. Og så på din udånding lader du lænden gå i det her imprint. Lænden ned i gulvet, bliver på indånding. Og så løfter vi benene til det, vi kalder tabletop. Med din næste indånding laver du din headnuts med hagen. Og på udåndingen kommer op, strækker armene og indånding vipper 5. Puster vipper 5. Indånding vipper 5. Puster vipper 5. Slap af skuldrene. Indånding vipper 5. Puster vipper 5. Indånding vipper 5. Puster vipper 5. Vi bliver lige lidt endnu. Indånding vipper 5. Puster vipper 5. Hold lænden i gulvet. Indånding vipper 5. Puster vipper 5. Og lige sidste runde. Indånding vipper 5. Og udånding vipper 5. Bliv her på indånding. Overkroppen ned først på udånding. Slipper headnutsen og baghovedet rammer gulvet. Bliver på indånding. Og så benene et af gangen ned på udånding og til allersidst slipper din imprint. Så er det bicycle. Indånding her. Puster ud, spænder op i bækkenbund og mave. Bliver på indånding. Og så på udånding går lænden i imprint igen. Løfter benene til tabletop et af gangen. Indånding. Laver din headnuts med hagen. Og udånding løfter op, strækker armene og indånding cykler. Og pust. Og indånding. Og pust. Og indånding. Holder den i gulvet, puster. Og indånding. Og udånding, så er det modsatte vej rundt. Så kører baglæns, indånding. Og udånding. Og indånding, holder headnuts og udånding. Bare lige lidt endnu. Indånding. Og udånding, og lige den sidste cykeltur. Indånding. Og udånding, lad benene gå i stå i tabletop på indånding. Og udånding over kroppen ned først. Slipper headnuts, bliver på indånding. Og udånding, benene et af gangen ned og lænden imprint slipper til sidst. Og slapper af, ros dig selv. Vi skal have fat i single leg stretch. Vi kommer ind og arbejder med bevægeligheden omkring lår og balle. Vi kommer ind og arbejder med lidt koordination, lidt diagonale træk. Og vi kommer ind og arbejder med mavemusklerne, for nu skal vi nemlig have overkropsløftet og headnuts ind i vores single leg stretch. Tag en indånding liggende. Puster ud, spænder op i bækkenbund og mave og går i imprint med din lænd. Bliver her på indånding. Og så på udånding løfter du først det ene,
Og så det andet ben. Okay, indånding, fat i dine headnuts. Og på udånding, løfter overkroppen op, placerer hænderne på det ene knæ, strækker det andet ben langt. Puster ud og bytter plads. Og pust, pust. Trækker knæet godt ind over maven. Og fortsætter her lige lidt endnu. Holder lænden i gulvet. Får du brug for det, så må du gerne lægge overkroppen i gulvet. Men sørg for at holde lænden i gulvet hele tiden. Ligegyldigt om du har overkroppen løftet eller ej. Er der mulighed for lidt udfordring, så sætter vi hænderne på knæ og hæl. Så kommer ind og trækker. Og trækker. Trækker. Og trækker. Stræk og træk. 8 mere. Okay, vi fortsætter. 7, 6, 5, 4 mere. 3 igen. 2. Og sidste. Benene går tilbage, det vi kalder tabletop. Og på udånding overkroppen ned. Slipper headnuts. Og på næste udånding benene 1 af gangen ned. Og til sidst lænden tilbage til neutral. Næste øvelse er shoulder bridge. I shoulder bridge der arbejder vi primært med lår, med baller, med bækken. Og vi arbejder med hele torsoen, og torsoen skal stabilisere undervejs, fordi vi også sætter nogle små push og nogle små skub og nogle arm circles med armene. Jeg guider dig ind i shoulder bridge her. Tag en indånding. Puster ud, spænder op i bækkenbund og mave. Bliv her på indånding. Og så på udånding løfter du bækkenet op til shoulder bridge. Bliv her på indånding. Og bliv her på udånding. Bliv her på indånding. Og bliv her på udånding. Bliv her på indånding. Og bliv her på udånding. Bare lidt endnu. Bliv her på indånding. Og bliv her på udånding. Bliv her på indånding sidste gang. Og udånding sænker ned. Vi tager en tur mere, hvor vi sætter lidt udfordringer ovenpå. Bliv her nede på indånding. Og så på udånding løfter du bækkenet op til shoulder bridge igen. Så lønner du at lave nogle små vip, nogle små skub med bækkenet. Spænder op i ballerne og arbejder med de her små vip. Skubber op, skubber op, skubber op, skubber op. Tænk på din brystkasse og hold ribbenene nede, hold ribbenene lukket, så du kommer til at oversveje og åbne for meget op. Vi tager lige lidt endnu. Og så er vi klar til at sætte lidt arm circles på. Så holder bækkenet stille, stræk armene, før dem op over hovedet og ned igen. Før dem op over hovedet og ned igen. Holder bækkenet løftet, spænder op i ballerne og sætter lidt mere fart på armene. Så nu skal lår, bækken, ballemuskulaturen arbejde sammen med torsoen for at holde den løftet. Vi skal virkelig arbejde for at stabilisere. Vi fortsætter her lige lidt endnu. Bare lige lidt endnu. Holder bækkenet løftet. Holder hagen lidt ind mod brystet. Arbejder godt med armene. Spænder op i ballerne. Holder bækkenet. Vi har lige 8 mere. Fortsætter her, fortsætter her, fortsætter her. Lige de sidste 4. 3, 2, og først går armene i gulvet, og når armene ligger i gulvet, sænker du langsomt ned, og slapper af her. Så skal vi have fat i et par rygøvelser. Så når du er klar til det, må du gerne komme om på siden, skub dig op og sidde, flytte håndklædet, og kom ned og ligge på maven. Vi skal nemlig have fat i de øvelser i Pilates, som hedder hands by shoulder, hands by hips og hands by forehead. Vær opmærksom på, at øvelserne bliver bygget op i sværhedsgrad. Så får du brug for det, så vender du bare tilbage til hands by shoulder,
som er vores udgangsøvelse, vores basisøvelse. Liggende her, med håndfladerne i gulvet, slapper godt af i skuldrene, og panden let løftet fra underlaget. Her tager vi en indånding. Puster ud, suger naven lidt op mod rygsøjlen. Så på din indånding løfter du lidt. Og puster ud og sænker ned. Løfter lidt på indånding, det behøver ikke være ret meget. Og puster ud og sænker ned. Holder håndfladerne i gulvet, holder armene i gulvet. Og læg mærke til din nakke. Pas på, at du ikke kommer til at løfte nakken selvstændigt, enten ved at kigge frem, eller måske ved sådan at tabe nakken, når du kommer ned. Lad nakken følge med rygsøjlen, uden at den bevæger sig af sig selv. Op på indånding, og ned på udånding. Husk, at det er den her bevægelse, den her øvelse, du altid er velkommen til at vende tilbage til, hvis du får brug for sådan en lille aktiv pause. For fra nu af, der trapper vi øvelsen stille og roligt op. Vi skal have fat i hands by hips. Når du er klar til det, og næste gang du kommer ned, lægger du armene ned langs siden, ned langs hofterne. Før op på indånding, og ned på udånding. Op på indånding, og ned på udånding. Op på indånding, og ned på udånding. Og hvis du kan, så prøv at samle skulderbladene på ryggen, og slip dem igen, når du sænker ned. Så samler skulderbladene på ryggen, og slipper dem igen, når du sænker ned. Op på indånding, og ned på udånding. Op på indånding, og ned på udånding. Og lige lidt endnu. Op på indånding, og ned på udånding. Og den sidste, så er vi klar til at udvide øvelsen. Nu skal vi nemlig have fat i hands by forehead. Hænderne oven på hinanden under panden, og løfter med op. Og ned på udånding. Op på indånding, og ned på udånding. Op på indånding, og ned på udånding. Igen her, vær opmærksom på nakken. Nakken er rigtig sød og venlig, den vil gerne hjælpe med at løfte op. Men vær opmærksom på, at det er ryggen, den løfter. Armene er som vægtstænger, men nakken, den følger bare med. Den må ikke aktivt begynde at trække op. Så vi kigger ned på hænderne, eller kigger ned i gulvet, og tager 4 mere her. 3 mere. 2 mere. Og lige den sidste her. Og vender tilbage til hands by shoulder. Basisversionen. Og de lidt mindre løft. De lidt lavere løft. Stille og rolig løft. 2 mere. Og den aller sidste. Og lad rygøvelsen gå i stå. Slapper af. Slipper her. Nu skal vi til at have fat i en øvelse, hvor vi primært skal ind og arbejde med biceps. Vi skal ind og træne armene. Men det gør vi i en kombination af noget benarbejde, hvor vi har fat i lår og balle. Vi har fat i mavemusklerne. Og så har vi faktisk også fat i svangscenen under foden. Så du skal have skoene af, hvis du har sko på. Det du også skal have fat i, det er dit håndklæde. Så have det inden for rækkevidde. Kom ned og læg på ryggen. Lidt afstand mellem knæ og fødder.
Baghovedet i gulvet. Og slapper godt af i skuldrene. Tag en indånding her. Puster ud, spænder lidt op i bækkenbund og mave. Bliver her på din indånding, og så på din udånding løfter du det ene ben, tager fat i håndklædet, folder det ud og får fat sådan under svangscenen på foden. Holder godt fat i dit håndklæde. Bliver her på indånding, og så på udånding, spænder op, trækker hagen lidt ind mod brystet på indånding, fat i din headnuts, og udånding, trækker dig op med armene. Bliver her på indånding, og udånding ned igen. Indånding nede, og udånding, trækker dig op med armene. Bliver på indånding, og udånding ned igen. Fortsæt her. Hver gang du har en udånding, er du enten i gang med at trække op, eller i gang med at sænke ned. Træk op. Og mens du fortsætter her, læg mærke til dine skuldre. Tænk på vores arbejde omkring skuldrene, og hold skuldrene væk fra ørerne. Pas på, at du ikke trækker dem op under ørerne. Hold en let bøjning i dine albueled, ligesom vores retract, protract, så du ikke strækker armene, men du har sådan lige en let bøjning på armene, både når du fører op og ned. Vi har 2 mere her. Og lige den sidste. Og bliver liggende ned med ryggen. Slipper på indånding og sænker foden på udånding. Modsatte ben bliver på indånding og på udånding fører op. Og godt fat i håndklædet. Indånding laver din headnuts med hagen. Puster ud og trækker dig op. Bliver på indånding og udånding ned igen. Udånding trækker. Og udånding ned igen. Udånding trækker op. Og ned igen. Træk op på udånding. Og på udånding ned igen. Hold godt fat i håndklædet. Udånding trækker. Udånding ned igen. Vi har 2 mere her også. Og lige den aller sidste. Træk op. Og ned. Bliver på indånding. Og på udånding. Bøjer benet. Slipper håndklædet. Og slipper din headnuts. Så er vi nået til udstrækningen. Læg dig godt til rette. Måske placer dit håndklæde bag ved hovedet, så det ligger blødt. Krydser den ene ankel hen over modsatte knæ og trækker benene op mod brystet. Hold fat omkring knæet eller på skinnebenet eller på baglåret, der hvor du har bedst fat. Men vær opmærksom på at være blød og afslappet i skuldrene, så du kommer til at ligge og spænde op i skuldrene og på den måde også ligge og spænde op i nakken. Slap godt af i dit stræk her. Lad ryggen synke lidt ned mod gulvet. Og mærker, hvordan du kommer ind og får fat omkring lår og balle. Og lige så langsomt slipper du strækket igen. Krydser anklen over modsatte. Og trækker benene op mod brystet, fat om knæet, eller skinnebenet, eller bagsiden af låret. Slapper af i skuldrene. Slapper af i ryggen. Og slapper af i ansigtet. Holder strækket her lidt endnu.
Og lige så langsomt. Slipper benene igen. Og sætter fodsålerne i gulvet. Liggende her samler vi knæene helt tæt sammen, fødderne helt tæt sammen, og lægger armene i gulvet sådan godt ud fra kroppen. Herfra fører vi benene lidt til den ene side. Og over til modsatte side. Fører benene herfra fra side til side, men gør det langsomt og kontrolleret. Og vær opmærksom på at holde begge skulderblade i gulvet, så du ikke kommer op og ligger på den ene side. Men bare arbejder med at sænke benene fra side til side. Slap af i skuldrene. Og bevæger benene langsomt fra side til side. Tag lige 2 ture mere. Og når du så har taget det sidste ture, finder du tilbage til midten. Lad benene gå i stå på midten. Og kommer op og sidder enten ved at komme om på siden, eller måske tage fat i knæhasen og trækker dig lidt op og sidder. Siddende her skal vi have fat i et stræk omkring nakken og skuldrene. Lægger det ene øre ned mod skulderen, trækker hagen ind mod brystet og holder strækket her et øjeblik. Og langsomt op igen, samme vej til midt. Øret mod modsatte skulder. Trækker hagen ind mod brystet. Og holder strækket også her et øjeblik. Læg mærke til den modsatte side skulder. Slap godt af i den. Pas på, at den ikke bliver trukket op mod øret. Og langsomt samme vej op igen. Så rækker du den ene arm ind foran, tager fat om skulderen og trækker blidt her. Og igen, tænk på at slappe godt af i skulderen. Holder den lidt. Slapper af omkring knæene og tæerne. Og tilbage. Skift over modsat. Arm ind foran, fat omkring skulderen og strækker her. Bare lige de sidste sekunder her. Og slipper også her. Så skal vi ned og ligge på maven eller hen over lårene. Kom rundt. Kom op på alle fire, tilbage over lårene. Og strækker ryggen her. Stræk armene langt, kravler lidt frem på fingerspidserne. Slapper godt af i nakken, lad hovedet sænke sig ned. Og når du så er klar til det, så kan du udvide ved at komme ind i sådan et lille kattestretch, hvor du svejer fra, kommer op og skyder ryg, og tilbage over. Svejer frem, kommer op og skyder ryg, og tilbage over. Svejer frem, op og skyder ryg, og tilbage over, og lige den aller sidste, svejer frem, kommer op og skyder ryg, og bliver liggende tilbage over lårene, sætter hænderne på knæene, runder dig langsomt op og sidder, fletter fingrene på ryggen, og slipper udstrækningen her. Det var dagens program. Tusind tak, fordi du så med.
Du kan jo altid se det her program eller et af alle de andre programmer, når du har tid og lyst til det. Og husk, at du som medlem af Osteoporoseforeningen altid er velkommen til at ringe ind og få gode råd og vejledning til din træning af vores fysioterapeut. Tak for i dag.